Så kører vi til fri. The Fortune. 3 point. Så afløb den flot tops bak, der er fejl. Amway, Rasmus Bak. Med rebound. Ud til Kåre Sjølstrup, han sender den afsted. 3 point. Oj, han er hurtig. Mister altså bolden. Barnum, Rasmus Bak. Fræk lille aflæng, lykkedes ikke. Kåre Sjølstrup. Lægger den til selv i kurven. Rungby til Savic, han sender den afsted. Og god. Han driver godt. Brænder sit skud. Rasmus Bak. Dyb træer. Ja tak. Han rammer igen. Savic med den anden vej. 1 mod 2. Godt forsvar. Endnu bedre angreb. Godt lille move. Og så en lækker fadeaway. Chris Nielsen fri bag træer. Så sidder den der. Greening. Får den ikke. Afleverer ned i hjørnet alligevel. Øj. Væk. Afleverer. Han er sådan et sted. 2 point. Just Fortune. Borov kender med bolden, leder efter Lasse Elbæk ind i posten. Han sender den selv sted. Ja. Han fri under kurven. Borov kender modtager den bag træet, han sender den sted. Lige på Chris Nielsen, der ikke kan gøre andet end at ryste på hovedet. God aflevering af Rasmus Park, Oliver Strø. 2 point. Atletisk lag i det der. Rungby. Oliver til Livingston. 2 point. Og en fejl. Kan den splitter screening. Øj, det er flot angreb det der. Tilbage til Just Fortune, tilbage til Chris Nielsen. 3 point. Vi leger med dem jo. Kåre Silvestrøm i stil. Op til Just Fortune. Må vi få et dunk mere her? Ja tak. Finder ham. Ud til Corey. 3 point. Prøv at finde Elbæk. Han er helt fri. Så har vi et svist selv. Brandon Gilbæk til Galen. Så har vi en far. 3 point. Kunder. Han sender den afsted. 3 point. Corey Silvestrøm. Brandt løber op og slår bolden væk. Corey Silvestrøm i den anden. 3 point. Borovkin ind i hjørnet. 3 point. Bolden afleveres til Borovkin ind. Ud til Bukiki i hjørnet. 3 point. Trailer finder Just Fortune. Han sender det sted. 3 point. Just Fortune. For det kom. Øj, fejl aflevering. Bakir. Lægger den i. Så dribler han lidt. Afleveres til en helt fri Corey Silvestrøm i hjørnet. 3 point. Mod screening af Elbæk. Og sender den selv sted. Den er der. Så han fri. 3 point, Chris Nielsen. Han afleverer til Brandon. Lille move. And one. Lille you. Ungby afleverer til Gallinat. Han sender 3 afsted. Den sætter han. Så er han også op på 19 point. 2. 1. Øj, han er så heldig. JJ når lige at lægge den i kurven. Ungby med rebound. Så på off kan den helt fri den anden side. Modtager den der. Just Fortune tager til kurven. Og lægger den i. Gallinat løber ind. Sådan med træerne sender den sted. Fejl og 3 point. Gallinat med hans straffekast der. Score. Aflevering til Brandon. Han lægger den i. 1 points kamp. 28 sekunder. Bæk prøver hans finde. Bakir får den 3 sekunder igen. Egen bane halvdel. Så sender han afsted. Og brænder. Kampen slutter. Randers vinder